minds. In a moment like this, wanna know, wanna know, wanna know what you're looking for. Wanna know, wanna know, wanna know, could you ask for more? In a moment like this, den danske Grand Prix-sang, ja. I højfjeldssol. Her fremført af Shania Nevergreen. Vi skal afsted nu, så det kan være, at du skal komme med, Søren. Ja, det vil jeg gerne her. Der er jo kun et par timer til showet starter. Kun et par timer? Det er da lang tid. Hvad skal vi lave i de to timer, Søren? Ja, hvad skal I egentlig lave? Nu er I blevet færdige med at snakke med aftenshowet. Hvad skal der ske? Jamen, altså, jeg skal være i sminken om 9 minutter. Og så kører den ellers derfra, så skal der jo laves... jeg har jo allerede fået lagt en grundting, kan man måske se. Det ser godt ud. Ja, tak skal du have. Og det skal jo selvfølgelig lige laves færdigt, og så skal vi have bobbet hår og have tøj på og sådan noget. Så jeg tror ikke, der bliver så meget ventetid i virkeligheden, eller fritid. Og hvad med dig, Thomas? Du skal ikke sidde lige så lang tid i den varme stol hos smukkørende. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal give mig til, men... Jeg vil gerne sige noget til kameraet. Det er hårdt at være kvinde i showbiz. Ja. Det er lange arbejdsdage. Det må det være, men de kan godt lide at have mig med herude, du ved, så jeg ikke bliver væk. Og så kan jeg jo sidde og øve mig lidt på sangen. Så du har taget den akustiske guitar med? Ja, jeg har fået en akustisk guitar. Og så tror jeg også, at jeg skal have et glas vand. Det er jo dejligt frisk vand heroppe. Man kan jo drikke det lige ud af herinde, ikke sandt? Hvad han har sagt. Oi. Se her. Der kan man se nogle af de fans, der kommer i aften. Ja. Og det er jo noget, vi godt kan lide. Det kan vi godt. De, Og nu har I jo haft, jeg ved ikke hvor mange prøver, og nu er det endelig blevet showtime. Hvordan bliver det at skulle stå der på scenen og synge for hele Europa? Det er godt at få noget publikum på, ikke? Det bliver fantastisk. Altså at stå og lave prøver for den tomme sal der, det skal selvfølgelig gøres, men det bliver fedt. Der kommer 15.000 i aften, og det bliver fedt. Vi håber jo på, når nu er alle de her Grand Prix-fans, de har også som nummer et. Så det er jo selvfølgelig en masse af dem, som kommer til sådan en show som det her, så vi håber der på, at der sidder en masse folk nede i salen, som bare hæpper på os. Kunne det ikke være fedt? Jo. Og lige her på vej ind til artistindgangen, er noget, I lige vil sige til folk derhjemme, som sidder i aften og krydser fingre? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har kigget med, og så vil vi gerne sige, hvis vi bliver nævnt som nogle af de sidste i aften, så skal I ikke blive nervøse. Vi skal nok komme med til finalen. Det er vi sikre på. Tak for det. Nu må jeg hellere lade jer slippe. Hej hej. Hej hej. Vi tager den over.